Hallo? Hej, Sara. Pointshop? Nej, det har jeg ikke hørt om. Hvad? Fik du en mobiltelefon gratis af dem? Jeg må hellere lige se, hvad det er. Pointshop? Hvad? Okay. Velkommen til Pointshop, verdenen, hvor du kan optjene point og shoppe gratis. Wow! Hvordan tjener jeg så point? Se, det er nemt. Du får point for at deltage i konkurrencer, udfylde spørgeskemaer, besøge hjemmesider, shoppe på nettet, spille spil og meget, meget mere. Fantastisk! Men hvordan fungerer det? Når du bruger Pointshop, så betaler vores partnere os, og vi deler det med dig. Så simpelt er det faktisk. Ofte føler jeg mig som en moderne Robin Hood, deler indtægterne med alle. Det lyder fair. Lad os komme i gang med at shoppe. Alle tiders. Lad mig finde mit kreditkort. Det behøver du slet ikke her. Du bruger blot dine point. Er det sandt? Fedt! Vi har tusindvis af produkter, du kan vælge mellem. Som du kan se, så kan du få alt for dine point. Utroligt! Og selvfølgelig sender vi dem til dig omkostningsfrit. Ja, millioner af mennesker rundt om i verden bruger det til at købe alt muligt. Også oppustelige bævere. Nu begynder Annes Pointshop-eventyr. Lad også dit begynde. Tilmeld dig i dag.